igennem. Altså, der er ikke nogen tvivl. Er du også blevet tvunget til det? Jeg har været med nogle gange, men jeg har lige været med på hindringerne. Nej. Har han sådan, er det lige før, han sådan næsten har bygget nogle Ja, hjemme? Der er nogle to. jeg har bygget der sammenlejre. Ja. Det er første Der er jo dem der. Så han skal måske være den første, der skal igennem med at gøre det sådan. Ikke den der katte til, men bare et ben. Han gør det sikkert. Tag du lige ordentligt. Sving godt. Ja, kom så. Det er flot, det der! Easy. Smukt! Ja. Spring over. Kom så. Ja. Løb her. Selvfølgelig! Sådan. Det var så godt!